Okay. Min mavemus. Er det noget, du skal på toilet nu? Nej. På græsset, det er lidt koldt. Min mavemuskler. Jeg er bare der ud over det hele. Okay, hvis vi er... Fuck, det går ondt i mine mavemuskler. Jeg skal også spise nu. Ja. Okay, så mig. Min mavemuskler. Hallo, Gry. Det er snobrød. Hvor var det? Det var lige der, hvor jeg lige så. Altså lige der. Den er væk. Bare lige der. Min tissemand. Du skal tisse nu. Du sagde min tissemand. Min tissemand. Kan man se det? Ja, så nogenlunde. Kom så, Bebe. Bebe girl. Du skal ikke lige køre på mig. Ej, jeg har ondt i maven af at grine. Seriøst. Okay, vent lidt.